Moskeen er et lille landsted på et par hektar i de andalusiske bjerge mellem to små byer. Den hedder Compita og Canillas de Albaida. En lille finca, der grænser op til naturparken Sierra Almijara de Geda og Alhama de Granada. Jeg bor her på stedet med min datter, Afrika, på 8 år. Og vi har slået os ned her med vores heste, hvor jeg fortrinsvis driver trekking til hest i naturreservatet. Jeg ledte efter det her sted. Sådan et stykke jord på et par hektar minimum, som lå tæt på parken, ikke inde i parken, for ikke at være underlagt restriktionerne for parken, men op til parken, hvor man ikke skal over veje, og hvor man ligger ude i naturen, og ikke for langt fra by heller. Det ligger lige op til naturparken, så man bare kan ride ud direkte i parken, og der er de her 400 kvadratkilometer, vi kan bruge. De her bjergeområder, landskabet, er i sig selv unikt og meget usædvanligt terræn at ride i. Jeg håber at kunne give ryttere den oplevelse, det er at være sammen med en hest på en måde, der ligesom rykker i ens personlige opfattelse af hesten som sådan, og det sammenhold, der kan være mellem hest og rytter på nogle andre præmisser, end man er vant til, for eksempel på en ridebane. Vi er her på et af vores typiske bedste pikniksteder, og det vi ser bagved her, det er Middelhavet, Nerja, og så kan vi lige skimme det Frigidiala. Og så har vi Almijara bjergkæden på denne side, og på den anden side er passet her til Geda bjergkæden. Det er en udfordring for med erfaring eller lidt mere øvede rytter. Det er bestemt ikke noget nemt terræn, men det skal ikke afskrække ved andre rytter. Vi kan tilbyde ridning for rytter på et hvert niveau og forskellige typer rytter. Vi har haft nogle meget berigende oplevelser med blinde ryttere, og de sanser og følelser, som bliver brugt der. Det er de fleste ryttere og de fleste mennesker, de fleste gæster, der kommer her, de bliver så betaget af synet af vyet og udsigten. Men der er også for andre sanser og følelser, der kan få frit spil her. Og der synes jeg, det var meget, meget spændende, at vi har mulighed for at tilbyde blandt andet blinde ryttere og blinde gæster at komme ud og opleve den her natur til hest. Og det forhold, de på så kort tid får til en hest, harmoniske, tillidsfulde heste, der bærer dem rundt i det her svære terræn. Hesten fornemmer jo meget rytterens følelser og sind. Heste er nogen, der gerne vil samarbejde og er i ro med sig selv, så de giver en masse fra sig, og derfor så er der også rigtig gode muligheder for at få ro på sindet, hvis man kommer ud og ride med nogle ting, man er forskellige slags, og få ro på sig selv, eller blive inspireret, komme i gang med noget nyt. Altså, det drejer sig om at sanse og føle. Hvor er det, vi går ned? Vi går bare efter Anne. Det er hovedsageligt andaluser, altså PRE, eller den spanske hest. Det er den samme hest med 3 forskellige navne. Det er en hest, man får øje på, det er en, der fanger øjet. Den er utrolig smuk og harmonisk og udtryksfuld. Og så er den unik og omgås utrolig behagelig.
i stallen og meget lærenem og nemmere at have med andre heste. Min interesse for hest, den stammer fra barndommen, Nordsjælland, Jørlund, en lille landsby, hvor der var en gård, som havde en masse heste, hvor jeg fik mulighed for at komme og gå og lærte heste at kende på godt og ondt. Fra små hidsige ponyer til store, fantastisk dejlige, rolige heste. Lidt af hvert, og den interesse, den har så holdt sig siden livet igennem. Selvfølgelig afbrudt af studier og karriere, rejser i udlandet og så videre. Interessen har ligesom altid været der. Så i kortere perioder måske været lidt i baggrunden. Men de sidste 17 år har det så været en levevej for mig. Og jeg vil nok sige, at det er ikke den bedste forretning. Jeg har ikke fundet de vise sten for, at det er en god forretning at have med hester at gøre, men det er en måde at leve på måske, en livsstil, som er mere værd, fordi man beskæftiger sig med noget, som rigtig betyder noget, og et forsøg på at formidle den interesse og oplevelse. Nogle af de typer ture, vi kan tilbyde, det er ture for ryttere på alle niveauer. Og det spænder fra 1 time, få timer, til de længere ridt på flere dage, som måske nok er mere udfordrende og spektakulære for øvede ryttere. Men der er ture til alle på alle niveauer. Mulleren er et muldyr, det vil sige en halv hest og en halv æsel, som er uundværlig her. Det kan godt være, at man får et lille smil om læberne, når man siger, at jeg vil ride på mulleren, men hun er sådan en, der altid er stabil. Altid den samme. Nem at have med at gøre, og hvis vi begynder at øve i samme gruppe, så traver og galopperer, hvis en mindre erfaren rytter rider på mulleren. Det er jo vigtigt at have nogle teknikker, som man kan bruge i andre sammenhæng med hesten. Så derfor så har vi da også kurser og undervisning på ridebanen på alle niveauer. Og det højere niveau spansk dressur. Men det er alligevel noget med at kommunikere med hesten. På ridebanen er det selvfølgelig noget, rytteren beder hesten om, at den skal gøre sådan og sådan forskellige discipliner.